Velkommen til vores lyttere til podcasten En Sølvrevs Bekendelser. En podcast, hvor vi stiller skarp på midaldrende mænd, skavankerne, venskaberne, parforholdet og alt det indimellem. Hver dag søger vi friske perspektiver fra besøgende i studiet eller over telefonen, hvor jeg interviewer såvel kendiser som ganske almindelige mennesker, ligesom dig og mig. Mit navn er Bo Juhl, jeg er livsstilscoach, og det er mig, der er den. Ja, så er vi i gang igen. I dag skulle vi have haft besøg af Søren Pind, men Søren nåede desværre ikke færgen tilbage fra Bornholm og måtte desværre melde afbud. Min gode ven Elvis har jo været flink til med kort varsel at springe til, når en af vores kendiser har set sig nødsaget til at aflyse, og Elvis havde faktisk også givet tilsagn om deltagelse i dag. Men hvis jeg lige kigger ned på parkeringspladsen... nej, han er heller ikke dukket op. Nå, men temaet i dag havde jeg planlagt skulle være kaffe. Som vores lyttere sikkert har bemærket, så drikker vi en del kaffe her i studiet. Det skal jeg lige love for, man også gør i de små hjem derude. Der er få lande i verden, hvor man elsker duften af sortbrygget kaffe mere end i Danmark. Ja, faktisk er Danmark i top 5 af de mest kaffedrikkende nationer i selskab med vores nordiske lande, Finland, Norge, Island og Sverige. Og før vi stiller skarp på danskernes, og i særdeleshed de midaldrende mænds kaffevaner, vil jeg lige fortælle om en meget speciel kaffebønne, man med garanti ikke finder i Rema 1000 herhjemme, nemlig Kopi Luwak-kaffen, eller Kattepoo-kaffen, som den også kaldes. Bønnerne til denne utrolige kaffe kommer fra... Hvad pokker, Elvis? Velkommen til. Hvad i himlens navn? Er det skidt, du har med? Det var da dem, du kørte med, da vi havde det store styrt i 2019. Beklager, Bo. Beklager forsinkelsen. Ja, vi sender jo faktisk live, og vi er på lige nu. Ja, Bo, det har været en af de der dage. Ja, det er Elvis. Lige et øjeblik. Beklager, Bo. Jeg har de her skiden blå aviser på vej ud af døren, der får en besked fra en mulig køber. Og det skulle åbenbart være lige nu, hvis vi skulle handle. Han er i området. Undskyld, ikke også. Ja, undskyld, så er jeg her. Ja. Yes. Ja, for pokker, de er så gode som... de er ikke nye, men jeg har original-emballagen, og den står som ny. Vi snakker virkelig velholdt emballage. Nej, under ingen omstændigheder. Der står tydeligt fast pris i annoncen, og det taler vel ligesom for sig selv. Fast pris. Jeg kan smide en dåse skivoks oven i handelen. Den har næsten ikke været åben. Nu? Er du? Ved du hvad? Så jeg kommer ud. Beklager, Bo. Der går altså bare lige 2 minutter. Jeg er virkelig ked af det. Beklager. Ja. Ej, Elvis, pas nu på de ski der. Ej, pas på blomstervasen, Elvis. Okay. Nå, men det kan vi jo ikke vente på. Nå, vi var i gang med fortællingen om Kopi Luwak, eller Kattepoo-kaffen. Ja, bønnerne til denne kaffe finder man på flere af Indonesiens omkring 18.000 øer, hvor desmerdyret, eller kaffekatten, som den også kaldes, lever. Denne kat mæsker sig i kaffetræernes bær, og vejen gennem kattedyrets fordøjelsessystem stiller ikke blot dyrets sult, men øger også bærets aroma. Man samler simpelthen de ufordøjede kaffebønner direkte fra desmerdyrets afføring, og vupti har man en skidegod kop kaffe. Ja. Jeg kan se, at vi har fået en mail, der lige er kommet ind. Det er fra Severin, som jo er en af vores meget loyale lyttere her på programmet. Han skriver: Min ven Flække og mig er raget meget uklar. Vi har hørt, at kroppen består af 60% vand. Flække har jo ikke rørt alkohol i 6 måneder og drikker kun kaffe. Han mener derfor, at hans krop består af 60% kaffe. Det er jo helt gak. I så fald skulle min krop bestå af 60% øl. Jeg skal ikke gøre mig klog på procentregning, men der er der noget, der ikke stemmer. Flække mener også, at kaffe er sundt. Der er jeg lodret uenig. Hvis kaffe var sundt, hvorfor skulle man så gå op i kondi og motion? Ja, jeg spørger bare. PS. Jeg synes, du bruger for mange fremmede ord i dit program, men det er jo så bare min mening. Tal dog dansk.
og det er ment i en god sags tjeneste. Med venlig hilsen, Severin. Ja, tak for dit indslag, Severin. Jeg tror ikke helt, man kan gøre det op i procent på den. Nå, nu er der lige 1000 bobs. Tilbage, Riger, hold kæft, mand. Hold kæft, et togehorn. Er du klar på en hurtig handel på 850? Nej, jeg har skrevet fast pris med caps lock. Hvad er det, folk ikke forstår, Bo? Bo, der ligger blomster på gulvet og vand over bag bordet. Har du set det? Ja. Bo, hvorfor tror du lige, jeg kom i tanke om at sætte min gamle ski til salg? Ja, det må guderne vide. Elvis, dagens tema er kaffe. Kaffevaner, kaffepræferencer, kaffeoplevelser. Og jeg var lige i gang... Bo, i dag er der lige præcis en måned til vores årlige skiferie. Og jeg har bestilt ny ski i år. Head Super Shape i Titan. Og så sidder du sikkert og tænker, er det PRD 10'eren? Nej, Bo, det er PRD 12'eren. Det bliver Kaiser. For det bliver godt, Bo. Bo, hvad er dagens tema i øvrigt? Ja, det er jo kaffe. Bo, hvad er det, vi siger? Bo, hvad er det, vi siger? Sidst ned fra toppen betaler regningen på poppen! Hvad så, gamle? Kan du følge med? Jeg er lige røven af dig, Bo! Lad os stoppe og få en lækker til! Guten Morgen, Leute! Hier sind die Dänen! Ich bin ein großer Ski-Expert, ein Akrobat im Schnee. Und wenn ich an dem Loipen, wiss man alle, den kann's gehen. Ich habe alle schwarze Piste, viele Gang bedeckt. Ich trinke große Bier vom Fass im Afterski-Geschäft. Jololololole, alle Menschen sind nur mehr. Jololololole, immer glücklich, niemals weil. Jolololole, wir sind die Dänen in die Schnee. Niemals habt wir Zimmermann. Noch einmal Jägertee. Ja! Ich habe klasse Skiudstyr, ein schönes Kollektion. Das kostet viele Euro, knapp und ab 1 Million. Gott, wenn mein Frau hier frage mir, warum? Meine Antwort ist, kannst du nicht deiner Kuss erzählen, dann bist du wirklich dumm. Jololololole, alle Menschen singen nun mehr. Jolololole, immer glücklich, niemand frei. Jolololole, wir sind die Dänen in die Schnee. Niemals habt wir Zimmermann. Noch einmal Jägertee. Jeg føler mig lidt svimmel, Bo. Kan jeg vide, om der er noget galt med den der knyttel? Ja, nå Elvis. Sidst ned fra toppen. Betaler regningen på poppen! Når det kommer til vores store styrt i 2019, så er jeg overhovedet ikke i tvivl. Jamen, jeg vil godt lige påpege her, at agtpågivenhed, det er nøgleordet, Bo. Det synes jeg, du forsømmer. Prøv at se, hvis nu kuglepennen her, for eksempel, det er mig, ikke? Og du er den her post-it, så er det da åbenlyst, at jeg skærer ind i pisten. Ej, altså, jeg kører jo tydeligvis hurtigere end dig, Elvis. Nøgleordet for mig er færdighedsniveau. Du kørte langt over evne, Elvis. Du havde ikke kontrol over svinget. Hvis jeg lige må låne kuglepinden og post-it, som jeg ser det, så mister du kontrollen her. Prøv at se vinklen. Ej, der er altså fuld kontrol. Hvis jeg lige må låne også tilbage altså, min her, forklaring var den eneste grund til, at mit forsikringsselskab dækkede for transporten hjem i helikopter. Jeg kører ind og her, jo. Et par krykker i 8 måneder efter operationen. Ups, det er en lytter, der ringer. Vi lod os vist drive med, Elvis. Jeg slukker lige den der. Nå, men tiden er også gået. Var der noget, du vil tilføje her til sidst, Elvis? Jamen, jeg sidder bare lige og prøver at se her, Bo. Dine udregninger, de passer simpelthen ikke. Fordi hvis man lægger de her vinkler sammen, du påstår, så får man jo ikke 360 Jeg slukker også grader. lige den der. Jeg synes måske ikke helt, vi nåede i mål med dagens tema. Derfor vil jeg meget gerne sige en ekstra stor tak til vores mange overbærende lyttere derude i det ganske land.
med igen i morgen, hvor vi får besøg af Michael Jarnvig, gudsbenådet meteorolog, et sandt orakel, når det kommer til klimaforandringer, og bare en rigtig, rigtig rar fyr. Pas godt på jer selv og hinanden, og husk på, det man føler, er man selv.